går hun bare i biffen. Sikke noget. Her har man lige svunget sig op til at forlade sin trygge kælder, for at forhindre fjerkræet at få fingre i nøglen til det nye bibliotek, så det ikke kan åbne. Og så går hun bare i biografen. Det er sikkert en afledningsmanøvre. Men den leg er vi flere, der kan lege. Eller, nu har jeg jo ingen venner til at gå i biffen med. Ingen venner. Så må jeg ty til andre metoder. Jeg hader biblioteker. Når det gælder om at se film om kap, så kan de måske alligevel bruges til noget. Lad mig se, hvad er der på plakaten? Ratatouille. Superkatten Zorba. Det lyder som en gyser. Aha! Rotterejse. Perfekt. Sikke noget skidt. Jeg må være døsset hen. Jeg må hellere skynde mig videre. Men nu er biblioteksbilen jo kørt. Jeg har det. Jeg springer på bogbussen denne gang. Tænkte det ikke nok. Slet ingen rotter med. Sådan en møgfilmstjeneste.